Mogens Skov, torsdag aften skal vi forsøge at vinde sidste uges nederlag til samlet sejr. Fornemmer du et revancheløst mandskab her? Ja, er du ved mig, mand. Nu har vi lige siddet og set lidt video på dem i forhold til sidste kamp. Og det var selvfølgelig for alle sammen en træls oplevelse, så vi er klar til at gå ud og smashe igennem. Og... Ja, det er der ingen tvivl om. Altså, det handler om at gå videre over de to kampe, og det skal vi selvfølgelig gå ud og lave en præstation, der tilsiger. Vi får behov for alt. Vi får behov for selvfølgelig vores bedste side. Vi får en rigtig fin arbejdsindsats over i Nordsjælland, men det er klart, at vi har jo noget offensivt, vi skal ud og løse i forhold til at få skabt nok farligheder til, at vi kan, true mål. Og det er det ene af det, samtidig med, at vi selvfølgelig også skal holde vores gode defensive struktur, som vi har haft i de to Superliga-kampe, vi har spillet. Hvordan skal vi gribe kampen an, anderledes end første kamp? Overordnet set, så er det jo bare lidt mere kvalitet, og så er det klart, så er vi på vores hjemmebane, så vi skal ud og gribe kampen, vi skal ud og give den gas fra starten af, og så tror jeg, det bliver anderledes. Ja, nemlig, hvad tror du, det gør, at vi har fansene i ryggen med her i anden kamp her? Jamen, det betyder sindssygt meget. Nu er det vores hjemmebane, det er her, vi hører til, og skal vi ud og give dem en oplevelse, så er det fuld gas. Det har altid en indvirkning, så selv når de rejser med os på udebaneture, så er det jo fantastisk, så nu skal vi bare ud og give den gas.